Hej sammen og velkommen tilbage til min kanal. Fordi at der var juleaften i går, så tænkte jeg, at jeg ville filme en video, hvor der jeg viser, hvad jeg har fået i julegave. Og jeg håber egentlig bare, at I kan lide den, og så håber jeg egentlig bare, at I havde en mega skøn aften. Det havde jeg i hvert fald. Men ja, lad os egentlig bare hoppe ind i videoen. Og det første, jeg vil vise jer, det er et par sko, jeg har fået fra New Balance. Og de ser egentlig bare sådan her ud. Ej, fuck, de er fede. Jeg er sådan virkelig, virkelig glad for dem. Jeg synes, de er så cool og anderledes. Jeg har faktisk ikke rigtig set nogen med de her sko, tror jeg. Jeg fandt dem bare på nettet, så var sådan, dem ønsker jeg mig. Og så fik jeg dem, og ej, jeg er virkelig vild med dem. Jeg synes, de er så fede og sådan lidt retro-agtige. De er i hvert fald anderledes end andre sko. Men jeg fik de her sko af min far og hans kæreste og hendes børn, så dem er jeg super, super glad for. Og som en lille ekstra gave af dem, der fik jeg en Anton Berg chokoladeæske, hvor der var nogle penge med, og ja, jeg ved ikke. Jeg synes måske bare, at jeg skulle have lidt mere, og ja, jeg er super taknemmelig for det, jeg har fået det. Jeg er virkelig glad for det, og penge kan man sgu altid bruge. Altså, jeg er sådan en type, der virkelig samler på penge nærmest, så de har ramt fuldstændig plet. Og af min mor og hendes kæreste har jeg været så heldig at få et skisæt, og det har jeg virkelig ønsket mig, fordi vi sådan har stået på ski i 2-3 år nu eller sådan noget, og jeg har ikke haft mit eget, jeg har altid lånt af andre, og det synes jeg var sådan lidt irriterende. Så jeg ønsker mig mit eget, og jeg har fået den her jakke fra noget, der hedder Columbia, og ja, det er lidt svært at vise, men den er egentlig bare sådan hvid og bare sådan en skijakke. Og jeg så har den egentlig bare en falsk pelsgrav, og jeg synes bare, den er mega fin, og den virker mega lækker sådan. Ja, den er i hvert fald super glad for, jeg glæder mig så meget til at stå på ski igen. Yes! Og fordi jeg havde ønsket mig en hvid jakke, så tænkte jeg, at jeg simpelthen ønsker mig nogle mega anderledes skibukser dertil, for at det ikke bare blev hvidt på hvidt. Så der har jeg simpelthen ønsket mig de her skibukser og de her pinke. I ser fuldstændig rigtigt. De er skrigepink, sådan lidt, ja, de er virkelig fede. Ej. Okay, de ser ikke så pink ud på kameraet, men de er mega pink i virkeligheden. Men ja, de er fra mærket O'Neill, og de er mega fede, og jeg kommer til at lige tjekke på ski. Yes! Ej, det bliver mega fedt, og jeg glæder mig så mega meget til at stå på ski nu, fordi man bare har noget ski, som man bare føler sig mega sej i, og ja. Ej, jeg synes bare, at det er bare mega fedt, at man har noget anderledes end alle andre. Og for ligesom lige at fuldende det her skisæt, så har jeg simpelthen fået en skipulje fra min moster, som er den samme farve som bukserne, og det er, den er egentlig bare også pink, sådan en laksepink, og ja. Den bliver også mega nice at have på dertil. Jeg glæder mig som et lille barn til at have tøj på. Det er så mærkeligt, men fuck, jeg glæder mig. Og så har jeg fået to sæt kopper fra Royal Copenhagen. Og det ene sæt har jeg fået af min storebror. Det andet sæt har jeg fået af min kærestes mor og søskende. Og ja, de ser egentlig bare... Skal jeg lige åbne den her æske? Men de ser egentlig bare sådan her ud, og de er så fine. Jeg har i forvejen fire andre med store blomster, altså mega muset, og det her det er så bare almindelig musemalet, og de er så fine, og ej, jeg glæder mig så meget til at flytte hjemmefra. Jeg synes i hvert fald, at de er mega fine, og dem har jeg så fået fire af alt, og det er jo mega perfekt, så skal jeg ikke ønske mig flere af dem. Så ja, det er bare mega skønt, og jeg er så glad for dem. Helt vildt. Derudover har jeg også været mega heldig at få to sæt æggebær fra Royal Copenhagen, og jeg er personen, der elsker at spise æg, så det er den bedste gave, så jeg kan have min æg i en mega flot bære. Og det ser sådan her ud, og der er to i hver pakke, så jeg har fået fire i alt, og jeg er super, super glad for dem. Jeg har fået det ene sæt af Nikolajs far og farfar, og det andet sæt af min mors kærestes far og kone. Kæreste, eller hvad det er. Ja. Men jeg er i hvert fald super, super glad for dem her. Men Nicolaj, han fik også fire af dem her, så det passer perfekt, så vi har en masse sammen. Og ja, de er bare mega fine, og jeg er så glad for dem her. De er så, ja, de er bare så fine. Jeg elsker dem virkelig. Og nu hvor vi er i Royal Copenhagen, så fik jeg også denne her af min mors kærestes mor. Og ja, det er en vase, også fra Royal Copenhagen. Ej, den er så flot. Den er så flot. Prøv lige at se den. Prøv lige bare lige at give den her 2 minutter. Stilhed. Jeg var sådan mega i tvivl om, om jeg skulle ønske mig den største af dem, eller den mellemste, eller hvad jeg skulle. Og det her, det er vist den mellemste størrelse, og jeg er faktisk okay glad for, at den er sådan her, fordi den er sådan... Den er ret stor, og der kan være ret mange blomster i den her, men... Ej, den er så flot, og jeg glæder mig så meget til at få nogle blomster til at putte i den, og så videre. Den er så flot.
Mit hjem, det kommer virkelig til at bestå vold på Copenhagen, det kan jeg godt lidt mærke. Kan I fornemme det? Og af min mor og morfar, der har jeg fået et træningssæt, og det er bare et Nike-sæt, hvor der først er de her Nike Pro Hyper Cool Tights. Ja, bare lange, og så er der mærke her, og så står der sådan Nike Pro heroppe. Og de er mega fede, og jeg har bare virkelig ønsket mig nogle lange, nogle i lang tid, fordi jeg har sådan nogle, der går lige under knæet, og jeg synes, de er så grimme, altså. Jeg føler mig sådan tungbe i dem. Så jeg har bare virkelig ønsket mig nogle lange, og de her, de er mega perfekte og mega cool stof og tynde, og jeg glæder mig så meget til idræt efter ferien. Det er vist første gang, man hører mig sige det. Ja. Men så har jeg også fået en t-shirt til, og det er også bare en sort en, hvor der også er et Nike-mærke på. Og ja, det er egentlig bare mega cool. Jeg elsker Nike, og Nike, det er bare, det er det bedste mærke, og jeg synes bare, det er så fedt og cool, og ja, det er mega rart med noget nyt idrætstøj, også fordi at jeg har efter ferien skal begynde til noget fitness noget på grund af min ryg og så videre. Så det bliver mega nice at ligesom kan få det i brug. Og min mor og morfar, der fik jeg også en MAC læbestift, og det er den, der hedder Whirl, og den er sådan lidt brunlig i det. Den er i hvert fald mega fin, og jeg har virkelig ønsket mig den. Jeg var sådan virkelig tæt på at købe den på et tidspunkt, men jeg synes bare, den er så fin, og ja, den ser sådan her ud, og jeg glæder mig så meget til at bruge den. Den er så fin. Yes. Og så var jeg også så heldig at få en gave fra en, der hedder Ulla, og det er Nikolajs farmors søster. Men jeg har simpelthen fået noget makeup, og det første, jeg har fået, det er den her Sleek palette, som er deres Highlighting Solstice palette. Og ja, I kender den sikkert godt. Der er mange på YouTube, der har den, og jeg har bare virkelig ønsket mig, at den ser sådan her ud. Og den er så mega fin, og jeg elsker virkelig indpakningen på den. Men den har egentlig bare de her farver. Den er mega fin, og jeg er så glad for den, fordi vi hører noget mega trist. Jeg har lige smadret min highlighter fra MAC. Jeg tabte den, og så var den bare sådan highlighter ud over det hele. Sad life. Men jeg er super, super glad for den her, og jeg havde ingen anelse om, at jeg fik den. Jeg var bare sådan, da jeg pakkede op, hvad fanden? Jeg var sådan, jeg havde bare mærket på pakken, sådan, hvad er det, hvad er det, hvad er det? Og jeg kunne bare ikke gætte det, og så er det bare den her, og jeg elsker den virkelig. Og hende der fik jeg også en læbestift fra MAC, og det er også World, så jeg skal ind og have byttet den her desværre. Men jeg er super, super glad for, at hun ligesom har tænkt, at jeg skulle have den, for den ønskede jeg mig helt vildt, og ja, jeg er virkelig glad for de gaver, jeg har fået af hende, og jeg er så taknemmelig over det. Og det næste, jeg har fået, det er to gavekort, og det ene er fra Matas, og det andet er til Salling. Og det fra Matas, det er fra min kæreste Nikolajs far, og det andet, det er fra Preben, min mors kærestes bror og hans kæreste og datter Liv, Sanna og Torben. Og ja, det er også bare mega fint med gavekort, det kan man sgu altid bruge, og især til de her to butikker, der kan man altid finde noget. Så det er jeg også super, super glad for. Og finally har vi gaverne fra min kæreste Nikolaj, og fuck, jeg er glad for dem. Ej, det er de bedste gaver ever. Men det første, jeg har fået, det er en t-shirt, og det er ikke bare hvilken som helst t-shirt. Det er en cancer t-shirt. What? Ej, fuck, jeg er glad for den. What, den er så fed. Den er bare mega nice. Og det er faktisk en ret sjov historie, fordi jeg skulle sende min ønskeseddel til min far, sådan et par uger før juleaften, det havde jeg ikke lige fået gjort. Og så havde jeg lige skrevet nogle ekstra ting på ønskelisten, så han havde noget mere at vælge imellem. Og så skrev jeg så den her på, og jeg havde bare sådan lige hurtigt været inde og kigge. Det kunne jeg da også lige ønske mig, fordi jeg havde altid sådan gerne vil have en kendt t-shirt, men jeg sådan, hvis man kender mig godt, så ved man godt, at jeg sådan er lidt en nej type. Men ja, den skrev jeg så også på min ønskeseddel. Og der havde Nikolaj allerede købt den, og der har slet ikke fortalt noget om, at jeg ønskede mig den eller noget som helst. Så det er mega nice, han har fuldstændig ramt plet på det, jeg sådan havde skrevet på min ønskeliste bagefter. Så det er mega fedt, at han ligesom, ja, han kender mig bare, og den er så cool. Fuck, jeg elsker den. Derudover har jeg også fået en super fin ting fra Jane Kønig, og ej, jeg kunne slet ikke gætte, hvad det var, for jeg så var sådan, er det den ring, jeg har fået væk, eller hvad er det? Og så var jeg bare sådan, oh, yes! Ej, jeg elsker dem så meget. Det er et par øreringe fra Jane Kønig, som sådan nogle hoops, eller hvad man kalder dem. Og de ser sådan her ud. De er så flotte. Ej, jeg elsker dem virkelig. Altså, jeg havde dem bare på hele aftenen i går, og jeg var bare sådan, yes, hvor er de cool. De er så fede. Jeg kan lige prøve at se dem tæt på. Ja, her er de bare, og de er ikke sådan helt almindelige runde. De har sådan lidt sådan form-agtigt. De er så cool, og ej. Til nytår, der tror jeg, skal have dem på, og så skal jeg have sådan en stram hestehæl eller et eller andet. Og
Det kunne være mega cool i hvert fald, og jeg er så taknemmelig over, at jeg har fået dem. Jeg havde overhovedet faktisk gættet, at jeg ville få dem. Jeg havde fuldstændig glemt nærmest, at jeg ønskede mig. Men ja, jeg er bare super, super, super glad for de her øreringer, og han kender mig bare så godt. Jeg er så glad for dem. Men det her var egentlig bare, hvad jeg har fået i julegave i år, og jeg er så taknemmelig og mega glad for alt det, jeg har fået, og ja. Det var, jeg elsker at få gaver. Det er bare så fedt. Men jeg håber egentlig bare, at I kunne lide den her video. Og så må I meget gerne skrive noget under, hvad I har fået i julegave. Og hvad I synes om den her video. Og giv meget gerne videoen et like, hvis du kunne lide den. Og så ses I bare i næste video. Hej hej!